Frederik Sandfeldt, du har sammen med to kolleger fået fingrene i en hel masse små hæfter, små pamfletter, som blev udgivet i København i årene 1770 til 1773. Og det er jo Christian 7. Struensee, der har fået indført skrive- og trykkefriheden på det tidspunkt. Hvad fortæller de små pamfletter os noget om? Jamen, så det er jo et meget tidligt tilfælde på indførelsen af total trykkefrihed. Ikke? Altså, og på en måde er det jo sådan et socialt eksperiment i meget stor skala. Altså, hvad sker der, hvis du tager en mellemstor europæisk stat i det 18. århundrede, og pludselig fra den ene dag til den anden indfører trykkefrihed? Det var jo ikke rigtig, der var ikke rigtig nogen fortilfælde for det. Ikke? Altså, så det er jo et fantastisk eksperiment at følge det. Ikke? Altså, så hvad sker der? Fordi der er en lille tøven, men hvad begynder de så at skrive om? Jamen, så de begynder at skrive om alt fra teologi og politik og religion og økonomi og statsvidenskab og så videre i den ene ende over underholdning og polemik og kritik og satire og helt over til grovheder, obskøniteter, trusler, injurier og den slags ting. Ikke? Så det, altså, du får ligesom hele harmonikaen trukket ud, altså fra det allermest seriøse til det allermindst seriøse på én gang. Og hvordan fungerer det med de her pamfletter? Fordi du har fortalt mig, det er sådan en replik-duplik. Altså, de skriver simpelthen sammen gennem bitte små udgivelser, som bliver hæftet ja. Og solgt. Ja, og det er jo derfor, vi også siger det på en måde, at den moderne debats fødsel. Altså, det var ikke, fordi man ikke havde haft diskussioner af emner før, men det var jo foregået langsommeligt, fordi alle tekster i princippet skulle til censur ved konsistorium på Københavns Uni. Ikke? Altså, det var så ikke tilfældet. Så nu kunne man få en tekst trykt i et lille trykkeri ind i byen i løbet af nogle få dage, og det betød jo, at du kunne have debatter, som var hurtige. Ikke? Altså, påstand og svar og gensvar og så videre i debattrådet, som kunne udvikle sig lynhurtigt i forhold til, hvad man havde set før. Ikke? Altså, så noget meget karakteristisk ved perioden, det er faktisk sådan, det første, man ser, det er de store debatter om forskellige emner. Altså, det kunne så være kirken, præsternes lønninger, adelen, advokater, statsgælden, ting og sager, men også moralitet og sædelighed blev stærkt debatteret. Ikke? Altså, så der var masser af debatter, og nogle af de debatter, de slog jo om i lovgivning, altså for eksempel den såkaldte skobørste-debat, hvor man angreb det forhold, at mange lakajer og tjenere, som blev kaldt skobørster, de blev lovet embeder af deres herrer. Men var det nu særlig godt, at nogle tjenere pludselig kunne få et embede i statsapparatet? De var måske ikke egnet til det, og det førte til, at Struensee i februar 71 indfører en lov mod, at lakajer kan få embeder. Ikke? Altså, det er jo sådan en debat, som lynhurtigt slår om i lovgivningen. Ikke? Det havde man ikke set før. Ironisk nok, så kom det her jo også til at bide Struensee selv i hælen. Det kom også til at betyde helt vildt meget for ham, men måske ikke lige helt på den måde, som han havde håbet. Hvad kom de her skriverier til at betyde for Struensees skæbne? Jamen, det er jo den store ironi. Det er jo, at i løbet af 71, der vender stemningen i København sig mod ham. Og der spiller de her pamfletter en nøglerolle, ikke? Altså, de er jo især optaget af hår, derfor kalder vi det hoveri-debatten, ikke? Altså, det er Struensees liberaliseringer af sædelighedslovgivningen, hvor det bliver hvor det ikke længere er kriminelt at være sammen med personer af det andet køn på måder, som det var før, ikke? Altså, så er det åbningen af Kongens Have, som kun delvis var åben før, hvor der var erotik i buskene og så videre. Og den tredje ting er selvfølgelig, at i løbet af foråret 71, så breder rygtet sig om Struensees forhold til dronningen. Og de der tre ting, de bliver koblet i pamfletterne stadig grovere hen over sommeren 71. Og det er altså med til at vende stemningen mod Struensee i København fuldstændigt i løbet af den periode. Og som jo kulminerer med kuppet mod ham i januar 72.